Hej. Dag. Vi sidder og spiser is. Appelsin og mangois. Vi har tilknyttet os sådan en hjemmeside, hvor der står, der hedder Give Me a Drink. Så sender de nogle tilfældige drikke, og det er noget alt sammen uden alkohol. Det kan godt være, det er for eksempel en øl uden alkohol. Det er lidt underligt. Det smager af øl, men der er ikke alkohol i. Er det ikke ondtaget? Vi har åbnet pakken, men vi har ikke smagt på det endnu. Nej. Det er så også første gang, nu I ser mig på kanalen, fordi nu har vi lige haft tid til at være sammen. Og lige nu der sidder vi hjemme hos mig. Ja. Så. Mm. Er det koldt? Ja. Ja. Men hvis I gerne vil følge os på Instagram, så her kommer navnene. Ja. Skal vi egentlig ikke have noget musik på? Jo. 1, 2, 3. Ja, sådan der. Bøskonkurrence. Ikke pus. Beklager. Skriv i kommentaren, hvem der vandt. Ja, godt. Imens så kan jeg lige se Nicoles hundehalsbånd. Det er ikke et hundehalsbånd, det kalder jeg det. Den sidder mega stramt op til halsen. Mamma mia. Nå, yes, vi vil finde det der, vi skulle drikke. Ja. Yeah. Remix. Ja, imens skal jeg lige anbefale noget sminke. Ja. Der er det for Eyelay Eyes. Den er virkelig, virkelig god, fordi den er sorte. Den matcher bare så godt med mascaraen. Og så det her sølv, det er godt til at bare lidt dryppe sådan lidt under øjnene, og så kører det ud. Så er der en Biocora mascara. Den er altså også ret god at bruge. Det er min mascara. Ja. Og så, jeg ved ikke, Jeg tog nogle med. Clarins. Sådan til undervinderne. Meget god. Ja. Har du butler? Ja. Som min stopper har lavet. Her kommer flasken. Ja, vi ved ikke, hvad det er, men vi tror, det smager dårligt. Kan du ikke åbne den, Sara? Jo, sådan her. Nej. Hallo. Det er sådan en pose over. Det skal ikke jeg måske kommer til at ryste. Det minder lidt om noget sodavand, faktisk. Det dufter også sådan med sådan en solbærsodavand, faktisk. Gør det ikke? Jo. Skal jeg hellere? Ja. Vi har lavet om på farven, så... Men den her, den er sådan gennemsigtig, men vi har sådan lavet om på farverne. Så den minder lidt om sådan en gullig. Jeg ikke lige, hvorfor der er skummet i min. Det er fordi, du hælder op til mig først. Har du smagt? Er du klar? Nej, ikke nu. Ja. Det smager dårligt. Ja, det smager faktisk ret godt. Jeg har ikke lige det. Jeg har faktisk ret godt lide den, faktisk. Ja, og hvis I ikke skulle se det, så er der faktisk pant af på. Panda, yes. Så det må være en sodavand. Ja, og den kommer fra Langley. Den er lavet af havvand. Nu begynder jeg at få en dårlig smag. Det var det. Ja. Hej. Nej, vent. En ting. Her kommer vores Facebook-navne.
Hej.